Her får jeg lige et sneak peek af vores næste gæst. Professionel golfspiller Rasmus Profil. Things just ain't the same for gangsters. Times lige været inde og styrketræne for at gøre klar til matchen. Right down the chute. Han er hurtig, så kommer op. This one's headed right. There's gorse over there. Der er sket det, der ikke må ske. Kameramanden har mistet footage fra Thybos andet slag. Han ligger her i 2 og chipper ind i for en mulig birdie. I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Det startede med at regne, så vi skiftede over til telefonen. Vi er ankommet til hul nummer 15.
outdoor. Green. Rigtig meget for ham, hvis den gik i. Et friskt forsøg. Lige mod masten. Kom hårdt ud. Gang jeg skal vælge en. En solid bogey. Ja. Tak fordi I så med. Det har været en god dag med regnvejr til sidst og noget dårligt spil ind imellem. Jeg har ikke mere at sige. Alla andra bara fnitter, jag är samma gamla vanliga. Vår kultur.